Er du klar, Sarah G? Ja, jeg er Mia! Klokken er 06:29. Det gider jeg ikke, hvis jeg ikke skal lyve. Jeg er træt, udkørt og morgen grim. Jeg skynder mig op, finder min badering. Vandet er koldt, jeg er skide sur. Det var Niels, der skulle have tændt, så lortet dur. Jeg står der lidt tid, jeg er stadig sur. Er det fordi Niels har glemt at sætte sit vækkeur? Er det bare mig, eller tager denne dag til at blive noget shit? Det er ikke det, jeg vil have. Jeg går ind på værelset, jeg er stadig nøgen. Hun ligger i sengen, der med undertrøjen. Jeg tænder for lyset, jeg er stadig sur. Kigger mig i spejlet, jeg er løbet ind i en mur. Det er ved at være tid, vi skal ned og have mad. Det er herretræt, jeg fik jo aldrig det bad. Jeg går ind i salen, alle de kigger. Hvad er det problem? Er der noget, der stikker? Finder min plads, jeg er fandme sulten. Er ikke rigtig til fresh? Nu må det fandme stoppe, jeg er i humør. Jeg kigger derop, og vi er løbet tør. Til morgensang vil give det prædike om, hvordan vi vælger farve på vores morgengang. Jeg er ikke i tvivl, for min morgen har været. Jeg har ikke selv valgt. Kort fortalt.